Så glider vi ud over Forborg Fjord, her på dit ski, Marie. Har du sejlet æbleræs før? Ja, jeg har sejlet ski i gangen fra Tåsing til Svendborg og fra Gråsten til Flensborg. Og nu er det så første gang, at Forborg får et æbleræs. Det er første gang, ja. Det er vi jo meget spændt på, hvad det bliver til. Er det noget, I godt kunne tænke jer at gøre til en tradition? Det kunne være meget, meget hyggeligt. Også for dem, der kommer efter os. Nå, er der nogen, der får den bragt? Jamen, det bliver vi jo nødt til, ikke også? Altså, nu har jeg jo ikke det store valg. Nu kommer vi jo sidst i havnen, jo. Ja, så der er jo kun én kasse tilbage. Vi kan ikke finde havnen, ikke så? Nå, for sus. De andre, de har Dybeborg ligger, vi har ikke været så tit. De andre, de har jo taget de gode kasser nu. Nej, det er ærgerligt. Så får vi en lille vest. Ja. Jamen, så lad os få det ned i lasten. Yes. Sagde du 160? 150. Du får selv lov til at skrælle den. 150. Første. Anden. 150. Tredje gang. Ja. Okay. Vinderen af årets æblerace bliver så Linda. Det var min drømme. Ja, det var min drømme. Det var lige, hvad du drømte om. Ja, ej, hvor vi glæder os til at sætte i vinduet. Så fik du noget æblekage også? Det gjorde jeg. Har det været en god tur? Herlig tur. Herlig tur. Det må jo være dagens fortjeneste. Ja. Æblekage og kaffe. Ja, det er lige det, der skal til.